Moin, har du mok i øjen? Her hos Fleggard overvejer vi et helt nyt salgstrik. At købe reklameplads på de censurbjælker, man bruger på tv. Jeg har gjort din fucking skid, mand. Jeg har gjort din skid. Og du kan takke. Skasi. Nu kan det nej bare ikke lade det på. Og du kan takke. Ah, det er vist lige over grænsen. Du kan også kigge forbi fleggard.dk og tage en 40-tommer fuld HD Samsung fladskærm for kun 5.999. Så er der også råd til 8 pakker polychokolade eller 8 glas Nutella. Frit valg 99,95 i en af Fleggards grænsebutikker. Fleggard. Tyske priser. Danske vilkår.